Vi skulle lave den her mundtlighedsøvelse i psykologi, som omhandler ondskab. Og den her mundtlighedsøvelse, der skulle vi ligesom starte med at definere, hvad ondskab er. Og hertil vil jeg gerne bruge Larsen Svendsens teori omkring det naturligt onde og det moralske onde. Og det naturligt onde, det er egentlig en form for ondskab, hvor det er, at vedkommende, der begår en ondskabsfuld handling, ligesom er styret af indre eller ydre kræfter, og derfor kan man ligesom fratage dem deres moralske skyld. Og der vil man for eksempel tage et eksempel med en skizofren person, som har stemmer op i hovedet, hvor han bliver fortalt, at de skal gå ud og dræbe en person, og de så gør det. Så de er jo styret af nogle indre kræfter, og derfor kan man ligesom ikke give dem den her moralske skyld. Og på den anden side, så er der det moralske ondskab, og det er det omvendte af det naturligt. Det er en form for ondskab, hvor at personen, der begår en ondskabsfuld handling, ikke kan blive frataget sin moralske skyld, fordi at vedkommende handler som et frit individ, som godt er klar over, hvad de gør, og derfor der er den ondskabsfulde handling oftest bevidst intenderet. Og under det moralske onde, der er der ligesom 4 underkategorier, og den første, det er den sadistiske ondskab, og det er en form for ondskab, hvor det er, at man begår den ondskabsfulde handling, bare fordi den er ond. Altså at man ønsker at påføre andre smerte. Så er der den instrumentelle ondskab, og det er ligesom, hvor det er, at man begår en ondskabsfuld handling, fordi at man har noget, man gerne vil opnå med den. Så for eksempel en kvinde, hun røver en bank, fordi at hun har brug for penge. Så er der den idealistiske ondskab, og det er en form for ondskab, hvor det er, at man begår en ondskabsfuld handling i den tro, at det man gør, det tjener et større formål. Så for eksempel soldaten, der går ud og dræber nogle fjender, fordi at han gerne vil sørge for, at hans land er sikkert. Eller terroristen, som går ud og bomber, fordi at han tror, at hans Gud vil være glad for den handling. Og så til sidst er der den dumme ondskab, og det er ligesom, hvor det er, at vedkommende, der begår den her ondskabsfulde handling, ligesom måske ikke er klar over det i momentet. Oftest for den dumme ondskab, så er det, at vedkommende, der begår den ondskabsfulde handling, ligesom er drevet af impulser, og først indser konsekvenserne efterfølgende. Og den næste del af den her mundtlighedsøvelse, det var jo ligesom, at vi skulle analysere den her undersøgelse, som hedder, vil du reagere på røg i lokalet, hvis ingen andre gjorde det? Og det her forsøg, det handlede egentlig om, at man blev sat ind i et rum, enten alene eller med andre, og så skulle man ligesom se, hvor hurtigt man reagerede på den her røg, der ligesom blev pustet ind i rummet. Og der var forskernes intention ligesom at finde ud af, om der var en forskel, hvis det var, at man sad alene, eller hvis det var, at man sad med andre, som ikke reagerede. Altså nogle statister, som var blevet instrueret til ikke at reagere på den her røg. Og det her forsøg, det var ligesom blevet delt op i 3 grupper. Og den første gruppe, det var en gruppe af 24 forsøgspersoner, hvor de individuelt blev sat ind i et rum, og så ville man se, hvor hurtigt de reagerede på den her røg. Og det gjorde de sådan cirka efter 2 minutter, og 75% af de her deltagere, de hentede hjælp. Og den næste gruppe, det var af 10 personer, som individuelt blev sendt ind i et rum med 2 andre, altså 2 statister, som var blevet instrueret til ikke at reagere på den her røg. Og der skulle de sidde og besvare på en spørgeundersøgelse, og der skulle man ligesom også se, hvor hurtigt den her person ligesom reagerede på den her røg, der blev sendt ind i rummet. Og resultaterne ved gruppe 2, det var, at der var 1 ud af 10, der reagerede på den her røg, hvor de andre 9 ud af 10, de ligesom forholdt sig passivt. Og så var der den tredje gruppe, som bestod af 24 testpersoner i grupper af 3, så altså 8 omgange, hvor det var, at hver gruppe blev sendt ind i et lokale med flere statister, og de her statister, de var igen blevet instrueret til ikke at reagere på røgen, og så blev der pustet røg ind, og her fandt man ud af, at 38% af de her grupper af 3, de reagerede på røgen og prøvede at hente hjælp. Og i forhold til metode, så er det her et eksperiment, fordi at det var en undersøgelse, som foregik under kontrolleret forhold, hvor det var, at de her forsøgspersoner, de ikke rigtig vidste noget om eksperimentet førhen. De fik det selvfølgelig at vide bagefter, at det var lige sådan her, det foregik. Og det her eksperiment, det har ligesom validitet, fordi at forskerne, de undersøgte, det var hensigten med forsøget det var, og de fandt ud af, at det var ikke ligegyldigt, om en person sad alene i et rum eller ej, altså i forhold til deres reaktion på den her røg, eller om hvorvidt de reagerede overhovedet. Og i forhold til, om det her forsøg eller eksperiment ligesom er repræsentativt, så ved vi det faktisk ikke, fordi vi hverken kender alder, køn, etnicitet, religion, kultur, uddannelse eller nogen som helst andre faktorer, som ligesom kunne spille ind på, hvordan de her mennesker de reagerer.
Og derfor kan vi faktisk ikke sige noget om repræsentativitet, fordi at vi kender ikke den her forsøgsgruppe, eller de her 3 forsøgsgrupper, som ligesom er blevet brugt til forsøget. Og det påvirker reliabiliteten, fordi at vi ved ikke, om vi vil kunne gentage det her forsøg med en anden gruppe af forsøgspersoner, og få de samme resultater. Og en anden ting, som ligesom påvirker reliabiliteten også, det er, at der er egentlig blevet brugt relativt få testpersoner. Altså der er blevet brugt 58 testpersoner i det hele. Og egentlig så vil man jo faktisk sige, at det ikke er nok i forhold til, at man ligesom kan generalisere på baggrund af det. Og især ikke, når man ikke kender sin gruppe. Og en anden ting, jeg lagde mærke til, det var, at der kun var brugt 10 forsøgspersoner til gruppe 2, hvor der var brugt 24 i de andre grupper. Og det er også lidt vanskeligt, når man siger, at det er 1 ud af 10, der vil reagere, fordi det er jo faktisk kun 1 ud af de 10 personer, som er blevet valgt specifikt. Og igen, man kan ikke rigtig generalisere, når det er, at man ikke kender sine forsøgspersoner, og hvis det er, at der ikke er nok. I forhold til, om det her forsøg, det ligesom kan være med til at bidrage til at forklare ondskab, så kan man jo inddrage bystander-effekten. Og det er ligesom den her effekt, hvor det er, at folk de har en tendens til at blive mere passive i krisesituationer. Og det gør de på baggrund af mange forskellige grunde. En af de første grunde, det er tvetydighed, og det er det her med, at man ligesom tænker, kan det måske ikke godt være noget andet, hvor man ved det her forsøg ligesom bare kunne tænke, at det er måske bare noget cigaretrøg, eller noget andet, og så ligesom prøver at bortforklare faren ved det her, den her situation. Vi ved så godt nok ikke, om der var noget tvetydighed ved det her forsøg, fordi vi ligesom ikke er dykket ned i de her forsøgspersoners tanker. Men den næste, det er gruppens sammenhængskraft, og den viser sig jo især i det her forsøg. Og det er jo det her med, at gruppen der ligesom hænger sammen, og at man meget gør det, hvad de andre de ligesom også gør på en måde. Det kunne man ligesom se ved gruppe 2 og gruppe 3. Og den her sammenhængskraft, den kunne man ligesom se ved gruppe 2 og gruppe 3, fordi at de forsøgspersoner, der ligesom var involveret i de her forsøg, der var en stor del af dem, som faktisk ikke reagerede, fordi at statisterne omkring dem ikke reagerede. Sidst er der den her diffuse ansvarsfølelse, altså det her med, når man er i større grupper, så spreder ansvaret sig ligesom ud på flere forskellige, og så tænker man, det er faktisk ikke min position at gøre noget lige nu, det er de andres, fordi at man ligesom skubber ansvaret over på dem. Og det kunne jeg også godt forestille mig, at man kunne se i det her forsøg, altså det her med, at hvis de andre de ikke gør noget, så gør jeg heller ikke noget, fordi at det er ikke kun min skyld, det er også de andres skyld så. Og den her bystander-effekt, den kan man faktisk også perspektivere over til noget tidligere undervisningsmateriale, vi har arbejdet med. Og her tænker jeg især på Lindy England, altså det her med, at hun var nede ved det her fængsel i Abu Ghraib, hvor det var, at hun var med til at torturere de her fanger, som de havde fra fjenden. Og det gjorde hun jo, fordi at de andre de gjorde det, og at nej, hun havde ikke gjort noget, der var lige så slemt og sådan. Altså hun havde også, den her diffuse ansvarsfølelse og gruppens sammenhængskraft, den var især også tydelig ved den her case om Lindy England, som vi også arbejdede med. Ja, og den næste del af det her oplæg, det skulle være, at man ligesom skal diskutere, hvilke faktorer, der kan medvirke til, at mennesker begår ondskabsfulde handlinger, i det, at jeg inddrager både individpsykologiske og gruppepsykologiske forklaringer. Og først vil jeg bare lige starte med, hvorfor mennesket det begår ondskabsfulde handlinger. Fordi at Lars Svendsen, som jeg også nævnte tidligere, han har også lavet 4 årsagsforklaringer, hvilket egentlig er de traditionelle årsager til, at mennesket begår ondskabsfulde handlinger. Den første det er, at mennesket føler sig besat eller forført af en overnaturlig magt. Mennesket er ud fra sin natur determineret til en bestemt type adfærd, vi kan kalde ond. Mennesket bliver formet af sin omgivelse til at udføre onde handlinger, og mennesket er frit og vælger at handle i overensstemmelse med det onde. Og nu vil jeg lige tage udgangspunkt i socialpsykologien, som i høj grad handler om det gruppepsykologiske. Og det er basalt set egentlig, hvordan påvirker gruppen den enkelte. Og der er der flere forskellige faktorer til, hvorfor at der ligesom kan begås ondskabsfulde handlinger inden for en gruppe. Første grund, det kan være gruppepres, og det er det her med, at man ligesom presser nogle medlemmer af en gruppe ud til at gøre en handling, som godt kan være ond, ikke nødvendigvis behøver at være, men som egentlig er imod individets egen vilje. Så er det her med konformitet, altså det her med, at man ligesom ønsker at påtage sig de normer og værdier, som er i en gruppe, fordi man ikke ønsker at blive udladt eller isoleret fra de andre i gruppen. Og det kan også godt lede til nogle ondskabsfulde handlinger.
Lige en kommentar. Jeg ved godt, jeg er ved at overstige de her 10 minutter nu, så jeg løber lige hurtigt igennem de her gruppepsykologiske forklaringer og de individpsykologiske forklaringer, og så håber jeg, at du ved, at jeg godt kan sige mere end det, men jeg ønsker bare ikke, at det skal blive for langt for dig, fordi at jeg ved, du har rigtig meget at se til. Okay, og så er der den her gruppetænkning, som ligesom er det her koncept med, at vi faktisk tænker anderledes, når vi er i en gruppe, end når vi er alene. Og det her, det kan også godt komme til at resultere i nogle ondskabsfulde handlinger, fordi at man ligesom ikke tænker på samme måde i en gruppe, som man gør, når man er alene. Og så er der gruppepolarisering, og det er det her med, at man ligesom i en gruppe har en fælles holdning, og jo mere man snakker om den, jo mere ekstrem bliver den, og det kunne være sådan noget som inden for fodboldsamfundet, at man går så meget op i det som gruppe, at man ligesom ønsker dårligt om fans fra de andre hold, eller at man ønsker at give dem tæsk, fordi at de støtter et andet hold end en selv. Ja, og så er der massehypnose, og det er simpelthen en speciel tilstand, hvor at individer, de egentlig bare følger gruppen, og måske er i stand til at gøre nogle ting, som de egentlig ikke normalt ville kunne gøre, hvis det var, at de var selv. Og et klassisk eksempel på det her, det vil være Hitler, og hans massehypnose af befolkningen, altså alle de her nazister, gennem taler og propaganda, som ligesom fik dem til at dele hans synspunkter. Sådan. Og så er der de her individpsykologiske forklaringer, og det kan være på baggrund af mange ting. Man kan for det første godt se på et individ i en gruppe, men så ser man udelukkende på det individ og ikke på hele gruppen. Men man kan også bare generelt set gå ind til et individuelt menneske, som ikke er i en gruppe, eller som er foruden en gruppe. Og så kan man ligesom vurdere for eksempel niveauet af empati, som den her person besidder, eller se på nogle sådan personlige træk, der er ved det her individ. Og det her, det kan man ligesom gøre for at forstå det individ, der ligesom er tale om bedre. Fordi at sådan nogle ting som mangel på empati for eksempel, der forstår vedkommende, der begår den her ondskabsfulde handling, ikke de andres følelser, og derfor kan det godt være en ubevidst handling, noget, som de ikke selv vil vurdere som ondt, men måske som andre gør. Der kan også være noget med en omsorgssvigt, som jeg nævnte lige før, i forhold til, at det former det her individ på en totalt forkert måde, og det ligesom gør, at de går ud og begår nogle ondskabsfulde handlinger. Og her kunne man for eksempel se på den her The Iceman, eller Richard Kuklinski, som han i virkeligheden hedder, hvor ham og hans bror, de ligesom havde været ude for noget omsorgssvigt, da de var yngre, og de begge to endte i fængsel på livstid. Richard Kuklinski, fordi at han havde dræbt en helt vild masse mennesker, og hans bror, fordi at han havde dræbt en lille pige, mener jeg det var. Og det kan jo ligesom også være med til at forklare nogle ondskabsfulde handlinger, ligesom det har gjort her, fordi at den omsorgssvigt, som de har oplevet, den ligesom har haft en rigtig langvarig effekt på dem, og har ligesom gjort dem til den, de er. Og det har jo også noget at gøre med at se på de her sådan personlige træk ved mennesker. Altså det der med, at man går ind og vurderer det enkelte menneske, og man ser på det enkelte menneskes måske tidligere oplevelser, eller vurderer deres empati eller andet, fordi at det kan være med til at forklare de ondskabsfulde handlinger, der bliver begået. Lige her til sidst vil jeg bare lige sige, at jeg er færdig nu. Jeg håber ikke, at det er for langt. Ja.